var en kraft den endelig, mand. Altid for sent. Ja. Han var også på tide, mand. Nå, der er jo endelig en faggot, mand. Du har bare kæft din bøs, tror jeg, ikke? Men du er bare en mænd, mand. Har du noget? Selvfølgelig er det med. Vi ses det. Stol. Kniv. Koldt. Bare. Lommelygte. Hvad fanden er det? Hvad? Den grønne ting der. Hvad snakker du om? Det der tøjdyr. Hvad er for et tøjdyr? Det der grønne ting der. Nå, barbar. Barbar? Barbar er min ven. Din ven? Barbar. Det var bare. Sig mig, er du idiot? Fjerd det lort der, mand! Du baba, du er min bedste ven i hele verden. Ja, du skal ikke tage dig af ham der, siger. Nå, Nikke, nej, du skal ej. Du er bare så god, du er så... Jeg elsker dig overalt på jorden, ikke? Du skal ikke tage dig af den dumme stod, siger. Nej, du skal ej. Ja, du er min bedste ven i hele verden, baba. Jeg ved ikke, hvorfor han siger sådan nogle dumme ting om dig. Du burde sige undskyld, at du ved det. Min ven, min bedste ven. Min ven. Jeg skulle absolut høre det billigste.